Mit navn er Peter Vesterlegard. Jeg står i den gamle præsteskole i Haderslev. Her blev den første danske præsteuddannelse på Evangelisk Luthersk grund oprettet. Det var i 1525. Hertug Christian stod bag. Han blev senere konge, og så blev Københavns Universitet genoprettet, og teologien blev flyttet dertil. I den tid, der fulgte, var der så en tæt forbindelse mellem kirken og teologien. Det blev brudt i 1924. Det var ikke alle, der var tilfreds med det, og derfor blev der gjort mange forsøg på at oprette private teologiske uddannelser. Det mislykkedes for det meste, men i Aarhus i 1920'erne startede man en teologisk uddannelse, og det udmøntede sig så i oprettelsen af et teologisk fakultet ved Aarhus Universitet. I 1967 der stiftede man en forening, hvis formål var at oprette et menighedsfakultet i Danmark. Det er denne spændende historie om private forsøg på at oprette teologisk uddannelse, som jeg har kortlagt i bogen her. Den kan købes for 300 kroner. Den er på cirka 400 sider, og jeg håber, at den vil vække interesse. Det har i hvert fald været spændende at arbejde med det her emne og gå på opdagelse i et uopdyrket felt. Så god arbejdslyst, god læselyst.